Carla på 14 har været stukket af for døgninstitutionen Solbakken i døgn. Carla er vokset op med en prostitueret mor og er tvangsfjernet fra hjemmet. Det er ikke første gang, hun er stukket af, og erfaringen fra tidligere er, at hun ikke er i umiddelbar fare. Moren og myndighederne er underrettet, og Solbakkens personale har lavet en aftale med myndighederne om, at de deltager i eftersøgningen. Jo, for 300, så kan du få en fransk af vores søde brunette. Pædagogerne har nu fundet Carla i et misbrugsmiljø hos en veninde, som de også mistænker for prostitution. Men der burde ikke komme nogen nu. Hej Carla. Hvad laver I her? Hvordan fandt I mig? Vi ved jo, hvor du gemmer dig. Vi har været igennem det her før. Har du haft det godt? Glem det, Maj. Jeg bliver her. Jamen, hvem fanden er I? Vi er kommet for at hente Carla. Kommer nu, Carla. Nej. Jeg bliver her. Der kan jeg høre. Carla bliver her. Lad os lige tale om det. Hør nu her, Carla. Vi ved ikke, hvor du er henne, og hvad du render rundt og laver. Vi er altså bekymrede for dig. Det ved I nu. Jeg er sammen med Stephanie, og vi har det fint, så I skal bare gå. Det holder ikke, Carla. Det ved du også godt. Vi vil gerne have, at du kommer med hjem nu. I kan sgu da ikke bare komme her og... Vi er kommet for at tale med Carla, og ikke dig. Jamen så fis ud af min lejlighed. Du bestemmer ikke en skid. Skrub af. Kom nu med. Jeg er sammen med Stephanie, og hun bad jer om at fis af. Hvad kan pædagogerne gøre?